Godmorgen guys, og velkommen til den her vlog. I dag der er det fredag den 6. januar 2023, og jeg skal... seriøst, det er så dårligt vejr. Og ja, min stemme er lidt sjov, fordi jeg er begyndt at hoste lidt. Det står ned i stænger, og det kommer det bare til at gøre hele dagen, og det har det også gjort alle de andre dage, føler jeg. Klokken den er 12, jeg har bare ligget i min seng. Altså, det har været mørkt indtil nu, føler jeg, fordi at der er så store skyer. Jeg gider bare ikke stå op, når det sådan der er mørkt. Jeg vågnede rigtig klokken 9, men jeg havde ikke rigtig lyst til at rejse mig op fra min seng. Men jeg tænker, at jeg rigtig gerne vil vlogge til jer, og når den her video kommer ud, så sidder jeg højst sandsynligt i et fly på vej til Australien. Det er så vildt, jeg har ventet over 2 måneder på det her. Det er så sindssygt. Så jeg er helt excited bare, fordi at jeg ved, at når I ser det her, så er jeg vitterligt på vej. Men jeg tænker, at jeg vlogger i dag og i morgen. Det bliver 2 rigtig hyggelige dage. I dag der får jeg blandt andet besøg af mine veninder, og i morgen der holder Angelica fødselsdag, og så skal jeg også ind og se håndboldkamp med nogen fra min familie. I går der bagte jeg boller, og det er bare det bedste, seriøst. Det er sådan en ting, jeg gør for lige at forkæle mig selv nogle gange, fordi at, ja, så ved jeg bare, at jeg har noget mega lækkert at spise, når jeg står op. Så jeg tænker egentlig bare lige, at vi smutter ud i mit køkken, så jeg kan få varme nogle af de der boller. Ej, jeg får forfrysninger af det her. Denmark at its best. Det er så mørkt. Jeg tror seriøst, i dag er endnu en dag, hvor at jeg har lyset tændt konstant. Mit kamera gør ligesom, at lyset bliver lysere, men jeg vil ikke altså kunne sidde herinde og læse en bog. Jeg vil ikke kunne se, hvad der stod. Ikke fordi jeg kommer til at sidde og læse en bog, men... Jeg lavede de her boller i min seneste vlog, så hvis I ikke har set den, så kan I by the way gå ind og gøre det. Jeg tror måske lige at give dem noget tid inde i ovnen, så de lige kan blive sådan varmet igen. Sådan lige blive ordentligt varmet op. Jeg er ekstremt sulten, så jeg ved ikke, om jeg bare tager 3. Det tror jeg, så jeg gør. Jeg sidder lige i den her totalt lækre bamsebluse. Den er bare, du har købt i H&M i Amsterdam. Jeg sidder og er i gang med at redigere en video, som kommer op. Og lige pludselig, så bliver det helt lyst. Og så er det simpelthen, fordi det stopper med at regne. Og der er vildt blå himmel, og sådan solen kommer lidt igennem. Man kan også bare se, ja, det har stået ned i stænger hele dagen og natten. When I see the sky now. Så klokken den er blevet 16:53, og det der sker nu er, at jeg har fået arbejdet, i og med at jeg har fået redigeret og planlagt en video. Og så har jeg jo simpelthen været i bad, og nu skal jeg lige til at lægge lidt makeup. Det er jo sådan, at mine veninder fra gymnasiet kommer på besøg. Desværre så kunne Myrna ikke være her i dag, det var faktisk meningen, men hun vidste gerne at lave noget eksamen. Hun går nemlig på uni. Men alle de andre piger kommer, altså Olivia, Helena og Katrine. Og Katrine, hun kommer her klokken 18, så om en times tid, og så handler hende og jeg ind til aften, fordi at vi skal nemlig lave hjemmelavet pizza hjemme hos mig og bare sådan hygge. Så Katrine og jeg, vi mødes lige lidt før og får handlet ind. Jeg tror, vi skal lave noget kartoffelpizza og noget skinkepizza, så det bliver mega lækkert. Jeg er faktisk mega sulten. Jeg spiste jo bare virkelig sen morgenmad, plus jeg fik rigtig meget morgenmad. Jeg endte faktisk med at tage endnu en bolle, så jeg spiste faktisk 4 boller. Og jeg er virkelig sulten nu, men jeg tænker bare lige, at jeg holder ud. Så jeg vil lige få lagt lidt makeup, og så vender jeg lige tilbage. Så har jeg fået lagt noget makeup. Det blev bare lige sådan en let makeup, så jeg lige, ja, det havde jeg bare lige lyst til i dag. Det tog heller ingen tid. Det her look, det tager 10 minutter, og man kan snilt lave det hurtigere. Jeg glæder mig simpelthen til at komme ned til et sted, hvor det faktisk er lyst. Det er mørkt 24/7. Det er bare om at holde ud. Jeg skal i hvert fald lige have et stort glas vand og en myslibar. Som de fleste nok også ved, så flyttede jeg jo her 1. oktober ind i en ny lejlighed. Og jeg er simpelthen kommet helt på plads i den. Altså, jeg har alt faktisk. Der er ikke noget, jeg mangler. Jeg har blandt andet også fået sådan nogle her flotte gardiner, og jeg synes virkelig, de er pæne. Jeg har dem inde i min stue her, som I kan se. Og så har jeg dem også herinde i mit kontor. Jeg har dem faktisk også i mit soveværelse. Og her der har jeg sådan 2 slags. Jeg har sådan noget lyst, hvidt, tyndt noget, og så har jeg sådan nogle mørke mørklægningsgardiner, så der kan blive helt mørkt. Gardinerne, dem har jeg by the way købt hos Sega, og det var mega
mega dyrt. Det er sådan nogle her gardiner. Jeg tror, jeg gav sådan 28.000 for det. Det er helt sindssygt. Men jeg føler også bare, at gardiner, de er så flotte, at det lidt nærmest er et møbel i sig selv. Det har i hvert fald virkelig gjort meget for min lejlighed. Men noget, som jeg faktisk godt kunne tænke mig. Jeg er ret fan af tæpper. Jeg synes, tæpper kan gøre et eller andet. For eksempel herinde, her i min spisestue, jeg kan godt lige sådan at indramme tingene med et tæppe. Mine tæpper, de er by the way fra Ellers, alle jeg har. Ligesom her i min stue, jeg kan ligesom godt lide at indramme det. Her med min stol er der også et rundt et. Og herover i min lille office corner har jeg også et tæppe. Men jeg kunne altså også godt tænke mig et tæppe herude i mit køkken. Der runger nemlig en lille smule, så jeg tænker, at det kunne tage noget af det. Jeg gad bare godt have et tæppe sådan lige her. Alle mine tæpper er som sagt fra Ellers, så jeg tænker lige, at jeg vil gå ind på Ellers og se. Jeg kan i hvert fald godt lide de tæpper derinde. Dem synes jeg er ret pæne. Og jeg vil faktisk også lige se, om jeg eventuelt kan spare nogle penge. Det er nemlig sådan, at den her video, den er altså også sponsoreret af Molly. Jeg har snakket om den tjeneste før, men det er mega smart. Jeg har benyttet mig af Molly i sådan et år nu cirka, og det er ligesom bare en helt gratis tjeneste, som bare finder gratis rabatkoder til dig. Så hvis jeg for eksempel er inde at shoppe, oh my, what? Hvad sker der? Ja, jeg prøvede lige at tryk på et tæppe, og som I kan se, har Molly fundet en eller anden rabatkode til mig, som har virket. Så jeg vil altså spare 419,60 kroner på det her tæppe. Det er jo sådan en rabatkode, jeg ikke havde vidst fandtes. Men Molly er altså mega smart, som jeg lige har bevist for jer her. Udover at finde rabatkoder, der virker til dig, så samler Molly altså også alle anmeldelserne på den her side, og danner ligesom en vurdering af, hvor sikker siden er. Du behøver altså ikke research særlig meget, det gør Molly altså for dig. For eksempel så kan man se heroppe i hjørnet, du kan roligt betale, fordi ellers jeg har fået 4,4 ud af 5 stjerner, og det er altså baseret på 10.528 anmeldelser. Jeg brugte faktisk også Molly, da jeg skulle til at købe mit nye blog. Kamera. Som nogle af jer måske ved, har jeg købt nyt kamera, så det kan også være, at jeg har spottet, der lidt bedre kvalitet. Men her i det her tilfælde, der brugte jeg altså Molly til at finde ud af, hvor jeg kunne få det her kamera allerbilligst. Det er nemlig også sådan, at Molly er teamet op sammen med Price Runner. Så allerførst så gik jeg ligesom ind på Elgiganten og søgte på det her kamera, som jeg gerne ville købe. Men her så popper Molly altså ligesom op og siger, hvor du kan få det her kamera allerbilligst. For eksempel lige nu, der kan jeg se, at jeg kan spare 704 kroner på det. Da jeg købte mit kamera, der kunne jeg spare 780 kroner, hvis jeg købte det hos kamerahuset. Så det gjorde jeg selvfølgelig, og jeg fik det der 2 dage efter. Det var mega smart. Så havde jeg i hvert fald sparet 780 kroner ved at købe det sted, som havde det allerbilligst. Men det var også bare lige for at vise, hvad Molly egentlig også kan. Alt i alt så gør Molly egentlig bare livet nemmere for dig, føler jeg. Molly kan downloades på alle Apple devices. Det eneste, den ikke kan downloades på, det er Android. Men jeg har i hvert fald både Molly på min computer, jeg har på min iPhone og jeg har på min iPad. Nogle gange har jeg også helt glemt, at jeg har haft Molly, og så sådan popper det bare op med en eller anden rabat, hvor jeg sådan, what? Jeg havde jo helt glemt det faktisk, men fedt nok, så har jeg lige sparet 50 kroner eller sådan noget der. Molly kan også benyttes på både Safari og Chrome, og det er mega nemt at aktivere, når man har downloadet det. Altså, det er virkelig ikke besværligt. Så jeg kan egentlig ikke se, hvorfor man ikke skulle benytte Molly. Der vil i hvert fald være et link nede i beskrivelsesboks, så I kan downloade det direkte. Så det er altså en 100% gratis tjeneste. Man sparer kun tid og penge, og så sikrer Molly altså også, at du kan shoppe sikkert, og ligesom ved, hvor sikker den side, du handler hos, er. Og så vil jeg da lige få købt sådan et sejt tæppe der, hvor jeg kan spare så mange penge. Det vil jeg da godt nok ikke. Okay, så jeg har lige været ude at måle, og det ville faktisk være rigtig perfekt, hvis det var sådan cirka målene 150, 180 eller 150-200. Det her er da for eksempel meget pænt. Og så 150-180. Ej, det er da meget flot det her. Vi prøver lige at se, hvor meget vi kan spare her. Hvad? What? Ej, hvor er det der sindssygt. Den har fundet en rabatkode på 50%. Prøv lige at se. Tæppet koster normalt 2.800, så jeg sparer vitterligt 50%. Ej, hvor er det vildt. Altså, jeg er i chok. Ej, hvor nice. Jeg skal lige måle for en sikkerheds skyld igen. Okay, så tæppet kommer til at være 180. Sådan her. Det er jo perfekt. Det er jo heller ikke for langt ud. Og så 150. Det er seriøst perfekt, så kan stolene også sådan gå ud. Fedt. Og tæpper, de er bare så dyre, så det er mega nice at lige kunne spare 50%. Det kan jo så også godt være, at det er en kampagne ellers kører lige nu, men det havde jeg bare ikke lige vidst. Den gør det i hvert fald helt for dig. Den indsætter det også og det hele, så det er bare fedt. Det er det, du havde sidst? Nej. Nå, så jeg har fået gæster her i stuen, og Mene og jeg, vi har faktisk lige været i Netto og handle ind. En prosciutto med svampe, som jeg ikke vil være. Når du dissede min besked inde på gruppen. Det er da klart, Olivia, når vi ikke skal have noget børnefamiliepizza. Så du godt, hvad du skal til.
fad. Så skal man, jeg tænker bare, vi laver en med skinke og pep, og altså pepperoni og gav i det. Det skal være lidt federe, jeg bliver lidt lækkert. Yeah. Ja, så se mozzarella, inden bliver snået her, mozzarella. Mm. Du kender nok kun sådan noget her. Hvis Olivia skulle lave en pizza, ikke? Så havde det været sådan her. Den her, den her. Den her. Den her. Og dressing. Peppenpress. Vi har simpelthen fået handlet lækkert ind her, og de havde ikke mascarpone, så nu prøver vi med en Philadelphia. Jeg sagde bare, at hvis jeg er rigtig brun i ansigtet i forhold til min krop i den video, så går du i gang med at redigere. Du er den bruneste, altså også, du er den hvideste. Ja, hvad sker der for det? Hvad sker der for det? Jeg ved heller ikke, hvorfor. Okay, men jeg føler, at da vi var i Tenerife, det er et andet liv, vi var det. Det er ikke engang et år siden, men så hvad sker der? Okay. Og alligevel er det ikke så lang tid siden, for det er ikke engang et år siden, men jeg føler bare, at det var et andet liv, vi var der. Det var i marts. Nej, er det gjort over 2 måneder? Nej. Jeg tror altså, det er ret lang tid siden. Nej, ved ikke, hvornår var vi der? Nej, ja. Det var sgu da her. Det var i marts 2022. Det er 9 måneder siden. Det er det, jeg siger. Nej, jeg føler, det er det ikke. Det er 9 måneder siden. Det er det, jeg føler, det var et andet liv. Jeg føler, det er så lang tid siden. Okay, jeg føler virkelig kun det under et år. Det er tilbage i marts. Det er ikke engang et år siden. What the? Det er sgu for en kæft god tur. Der kan da være sket meget i ens liv siden der. Ja, og I skal lige lave en opdatering på jeres liv. Så I kommer lige herhen. Så skal I stille jer på række. Så siger jeg noget, så svarer I begge to. Okay? Okay. Navn? Olivia. Kom nu, jeg mener det faktisk. Navn? Olivia. Katrine. Alder? 20. Højere. 20? Civilstand. Altså, vi har I kæreste, eller I single, eller I gift? Kæreste. Og som er I? Gift. Beskæftigelse, sådan sabbatår, arbejde, sådan hvad laver I? Sabbatår, hvor jeg er vikar, men jeg søger ind til en lærerstudio. Gør du? Ja. Skal vi være fru Kvist? Ja. Jeg sagde faktisk til Katrine i dag, og så sad hun lige og grublede over det i et par minutter, så var hun sådan, jeg kunne faktisk ikke se hende lave andet. Nej, men det kunne jeg ikke se. Jeg er lærervikar og tjener for Borgs. Hvad med mere? Om jeg har flyttet hjemmefra? Yes, sir, baby. Hvad du er? Jeg ved ikke helt, hvor du bor. Jeg bor stadig i Dragør. Men du er Titus. Navn, min kæreste. Lav? Okay, der kommer navn på. Jeg siger ikke nogen navn her. Offentligt. Kom nu. Okay, han hedder Mus. Min kæreste hedder også Mouse. Eller du også din kæreste? Laus kat. Mus hedder Mouse. Mouse på engelsk. Laus kat hedder Mouse. Jeg kalder ham Mouse. What? Så er velkommen. Har du det godt? Jeg har det rigtig godt. Fordi at vi har fået dækket op. Prøv lige at vise mere over, hvor gode de ser. Ja, men de ser seriøst sindssygt ud. Så vi har en kartoffelpizza heroppe, og så har vi sådan en prosciutto cotto, eller hvad man siger. Skinkepizza hernede, og så har vi en pepperoni-pizza nederst. Ja, det duger. Så den venter vi egentlig bare på at være færdig. Ej, hvor ser den lækker ud. Ej, den ser godt ud. Det her, det er sgu en kartoffelpizza, der vil noget. Wow. Ej, hvad ser lige? Ej. Hej, gud. Olivia, hvad siger du? Ulala. Kigger lige min nye, den her. Stativ. Stativ, stakit, kasket. Prøv at sige det med åben. Stativ, stakit, kasket. Stativ, stakit, kasket. Ej. Ej, stativ. Nej, hvad var det? Stativ. Ej, så hun allerede været i pizzaen. Der er bare ikke nogen, der har lavet det her. Stativ, stakit, kasket. Stativ, stakit, kasket. Stativ, kasket. Så er der også lige kommet en lækker pepperoni pizza ud af ovnen her. Altså bare kaldt det Lyses og Menes pizzeria. Det her ligner en, man får. Ja, men det er jo fordi, at det er jo en af mine favoritter, jeg har lavet. Ej, det smager godt skidt. Smager det godt? Ja. Men man kan godt smage det Philadelphia, der er i bunden. Ja, og ikke mascarpone. Ja. Jamen, de havde det ikke. Det er min nye stativ, det her. Jamen, det kan jeg da godt se. Jeg skal bare lige lave taste test. Meget Mm. Så er der blevet lavet sådan en peppedress her. Det ser virkelig lækkert ud. Det er virkelig sådan, men det er virkelig en god peppedress, det her. Ja. 10 ud af 10. Jeg glæder mig. Klokken den er 22.58, og pigerne de er altså smuttet nu. Jeg har lige siddet og redigeret lidt. Jeg har en masse redigeringsarbejde, fordi jeg som sagt planlægger videoer til, når jeg er ude at rejse. Så det er lige med at få det hele til at gå op. Men jeg er blevet mega træt, så jeg vil lige fjerne den makeup, som jeg lagde. Og så vil jeg egentlig bare sige godnat, og at vi ses i morgen. Til en ny god dag. Godmorgen, guys. Så i dag er det lørdag den 7. januar 2023, og det er en ny dag. Jeg er sgu ikke helt på toppen, som I nok også kan høre og måske se. Jeg er bare virkelig snottet. Og sådan i nat, der vågnede jeg af, at det sådan gjorde ondt i min hals, når jeg sådan trak
luft ind, fordi det var sådan kold luft, der kom. Jeg kan ikke forklare det. Og så, når jeg sådan kigger rundt med mine øjne, så gør det bare ondt op i mit hoved. Jeg tror måske, det er fordi sådan alle er syge lige nu, så måske er jeg sådan blevet smittet lidt. Men jeg tror måske også, det er fordi, at jeg sover i et mega koldt soveværelse. Jeg har aldrig tændt for varme ind i mit soveværelse, fordi jeg bare godt kan lide, når det er sådan koldt. Som I kan spotte der, er der en næsespray og noget snotpapir. Jeg tror måske, jeg popper en Panodil. Jeg føler måske også bare lige, at jeg skal op og i gang. Bare lige syge nederen, at så kan man ikke bare være rask. Jeg har lige varmet en bolle, og så popper jeg sgu også lige to af dem her, og det gør jeg altså aldrig. Jeg har faktisk aldrig Panodiler, men jeg tænker, yes. Ej, og jeg må ikke være forkølet, når jeg skal flyve. Fordi det gør ondt i hjørnet. Så er vi sgu klar. Hey, angel number. Som I så, er jeg klokken 11 minutter over 11, og jeg skal faktisk lige hurtigt cykle i Bog og Idé, fordi jeg lige skal se, om de har en bog, som Angel ønsker sig. Hun var lidt sent ud med den her invitation, så jeg ikke lige fået ordret en gave endnu, men det tænker jeg lige, at jeg vil hoppe ned og få gjort nu. Og så skal jeg egentlig bare med bussen. Jeg skal også lige have skraldet med. Men jeg har bare taget en god stor jakke på. Den her, den er fra Monkey, og så en taske med mit shit. Så lad os hoppe ned på slæden. Så vi har lige sat mig ind i to af, og jeg mødte sgu lige to, jeg kendte. Jeg tror også, at fødselsdagsbarnet er kommet nu. Hvad er chancen for, at vi alle sammen tager den samme bus? Ej, hvor hyggeligt måde, vi alle sammen mødes. Det ser meget brun ud. Du ser flot ud. Jeg har taget det der mærke. Godt, godt. Du bruger altid en alt for hvid foundation. Jeg har sagt til hende, du skal bruge det. Ja, men det er virkelig om lidt, så... Du ser rigtig godt ud. Når vi kommer ud af det der hot tub, så om der ikke er sort dernede, bruger det alt for smæk op. Er vi enige? Nej, hvid. Alt for smæk op er væk. Men hvad regne? Ja, hvad regne? Det tænkte jeg også over. Det er fordi Angel har inviteret os i Copenhot, som er sådan nogle udendørs vildmarksbad. Hvor er det stået, er vi? Hvor er det stået? Ja, på Copenhot. Ja. Så det er her, vi skal ind. Jeg føler, vi er de eneste herude på Refshaløen, der er lige nu. Så det her, det er Angels gave. Og så fik jeg lige skrevet et kort. Mødte vi hinanden lige pludselig igen. Ja, det var så sjovt at møde sin tætteste venner. Ja, men vi alle sammen kom ind lige efter hinanden. Er vi enige om, at det er så sjovt og random at møde nogle af sine allertætteste venner sådan ude på gaden, når man ikke har aftalt det? Ej, sødt. Ja. Sådan er Filippa, der er kommet med dem. Nej, more flowers for the lady. Tak, jeg lader mig lige nu. Tak mig. Gør man det der samme? Læs kortet. Kære Angel, tusind gange tillykke med fødselsdagen, og det er 21 år. Gammel. Men vi ved, at du bliver en lille tiny teenager. Resten er lidt... Jeg har glædet mig til at skulle i Copenhagen, fuck hvor står der, og se din pæder i bikini. Hippora, gang 21. Håber, du bliver glad for gaver. Knus for flæske, a.k.a. Kan vide, hvad det er? Hvis der er blevet min mor, så har sagt til mig, at det ikke skulle ødelægge, at du skal gemme hende til næste år. Kan jeg ikke vente? Oh my god. Fuck, hvor er det cute. De havde ikke de der, du ønskede dig. Nej, det er okay. Det er lige, må jeg se. Men jeg kender godt den der, og det er fucking cute. Ja. Yeah. Ej, jeg vil gerne se bagefter. Men er der sådan noget billeder i? Der er sådan små tegninger. Ej, og sådan lidt citater. Fuck, hvor er det cute. Ej, det er det, jeg skal se på. Ej, Elsa. Ej, fuck, hvor er det cute. Det er sådan en rigtig feriebog. Ja. Så nu er vi på vej til Copenhagen. Vi går herude og hvad er så ulækkert. Det er lortevejr. Det er sådan rigtig støvregn. Jeg glæder mig sgu til at komme væk fra det her land. Til Austria. Nej, det er ikke Austria. Austria, Østrig. Østrig, jeg ved det godt. Australia. Australia. Birthday girl. Men det der sker, det er, at Sarah har faktisk fødselsdag i morgen. Sarah, du ser mega godt ud i dag. Nu tror folk sikkert, at vi er nogle mean girls, men det er altså ikke sådan mean. Angel, det er derinde. Det er lukket. Så er vi her. Baghaven. Wow.
Vi har fundet det, men det regner virkelig meget. Desværre. Men det er i de her hot tubs. Så har vi skiftet. Jeg har lige taget en badedragt på. Og vi skal egentlig gå ud i de der hot tubs. Det regner mega meget. Ej, jeg kan tage paraply med, jo. Du flækker. Og så har jeg min teen pose. Det bliver vant til. Hvor er den anden pose henne? Hey, god. Okay, ej, jeg er klar. Jeg er klar. Vi mangler Sara. Det er bare. Så er vi sgu klar. Gå ud. Det gider ikke åbne. Spark den. Ej, jeg får forfrysninger af det her. Fuck. Vi skal herned. Er det dejligt? Det stikker lidt i starten. Ja, au. Det tager mig sygt lang tid at komme derned. Ej, jeg kan ikke. Det er alt for meget. Det er et temperaturskift, der siger spart. Hvordan er det isen? Gå væk. Lyset, du kan gøre. Ej, det er fordi, det skal sådan der vende sig til det. Så kommer jeg ned. Men det er meget dejligt, når man altså er her, men det støvregner virkelig meget. Danmark er det bedst. Hey derude. Okay, Kylie Jenner og Kimi. Og vores dejlige udsigt. Meget pænt. Til noget. Ej, det er mega hyggeligt. Ej, jeg kan ikke se det der. Jeg dør. Ej, hvor sejt. Sådan. Super. Jeg er lige hoppet ud af bussen, fordi at, jeg skal med metroen til Royal Arena. Jeg står aldrig og vlogger sådan her alene. Nå, men jeg skal til Royal Arena, fordi min familie har inviteret mig med ind og se håndboldkamp, så det bliver mega hyggeligt. Jeg tænker lige, at jeg vil have en pølse, fordi jeg har ikke rigtig fået frokost, og jeg kan ikke rigtig nå det. Så jeg tror, jeg tager en fransk hotdog. Peter Hesselund. Hej, må jeg bede om en fransk hotdog? Så får jeg lige noget frokost, inden det går løs. Tak for det. Folk glor. Nu går jeg herude i Ørestaden. Au, vejret ikke, det er så dårligt. Klokken den er lille 4. Håndboldkampen den starter her klokken 4. Men min familie de holder i kø ude på vejen, ved jeg. Men nu går jeg bare hen til Royal Arena, og så kan det være, ja. Og det bliver mega fedt. Vi er sådan rigtig håndboldfamilie. Jeg ved ikke, om det sådan blæser, men derudover så har jeg fået det meget bedre, skal lige sige. Jeg er slet ikke sådan der. Jeg er bare snottet, men jeg er sådan helt frisk. Se jer. Det er lige en del senere, klokken den er 20 minutter i 11. Jeg kan stille mit kamera her. Jeg er kommet hjem nu. Vi var faktisk også hjemme hos min kusine og fundet aftensmad. Vi bestilte WeDo, og så kom min mor faktisk også, så det var mega hyggeligt. Og jeg tog så S-toget hjem. Men nu skal jeg fjerne min makeup. Og så tror jeg faktisk bare, at jeg vil afslutte den her vlog. Tusind tak, fordi I har set med hele vejen hertil. Hvis du har set med hele vejen hertil, så gå ned i kommentaren og skriv grøn strik, fordi det er det, jeg har haft på i dag. Så ved jeg nemlig, at du har set hele vejen hertil, og så vil jeg selvfølgelig gå ned og like-reacte din kommentar. Derudover så vil jeg sige tusind tak, fordi I ser med. Tusind tak, fordi I følger mig. Hvis du ikke abonnerer på min kanal i forvejen, så kan du gå ned og gøre det. Godnat, og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej!